Og sådan er det, du godt humør? Det kan lige love det for, vi er. Nu skal vi til træningen der. Klubbens anfører, Anders Lundgren. Hvad siger du til den nye sæson? Det bliver det bedste nogensinde. Vi skal rykke op i serie 3. Vi er i oprykningsspil. Det er målsætningen. Målsætningen er at rykke op. Top 6. Ja, top 2. Hvem bliver klubbens topscorer? Alexander Sarni. Jeg tror, han har en stor sæson med. Går en stor sæson med. Hvad med dig selv? Han scorer 3 passer. 3 passer. Daniel Bramvel, hvad siger du til den nye sæson? Jeg tror, det bliver godt. Vi har fået en masse nye spillere, og rent generelt ser det rigtig godt ud til træning i dag. Så jeg tror, det bliver rigtig godt. Du blev klubbens topscorer sidste sæson. Ja, er det også en titel, du tager i den nye? Jeg håber på det, men jeg har jo mange udfordringer her, kan jeg se. Især med nat og så videre. Og så kan jeg se, at der er også andre nye spillere, som spiller rigtig godt. Så er det sidste spørgsmål. Ja. Har du betalt målmændene i sidste sæson? Nej, det gør jeg sgu ikke. Det gør jeg ikke. Bare i orden.